Hvem er vi? Er det sådan, at det er på naturbasen, og hvad er det, du har der? Mærkelig svamp. Hvorfor har du fået sådan en mærkelig form? Nå ja, det er selvfølgelig rigtig godt. Er det fordi, du har klippet forkert på den? Prøv lige at dreje den rundt, som om den var en model. Tak skal du have, Nanna.